Billeder i boksen. Lys og mørke. I mange kirker er der mulighed for at tænde lys. Det kan være i en lysglobe som denne her. Man kan for eksempel tænde lys for nogen, man tænker på, eller for noget, man håber på. Hvad eller hvem ville du tænde lys for, hvis det var dig?